der TV-avisen. Og den kommer her med Claus Bundgaard Poulsen. Is it her arm? Troels Nørballe og hans meksikanske kone kæmper for fortsat at få lov at leve sammen i Danmark. Vi er meget bekymrede for, hvorvidt Maria hun måske får afslag på familiesammenføringsansøgningen. Men en ny dom kan nu overtrumfe de stramme danske udlændingeregler, så Maria José Nørballe her kan få lov at blive i Danmark med parrets kommende barn. Ja, der kan være hjælp på vej til familier, som i dag ikke kan leve sammen her i Danmark. En ny EU-dom er nemlig en regulær bombe under den stramme danske udlændingepolitik, lyder vurderingerne i dag. TV-avisen har talt med alle dem her, landets førende eksperter i EU-ret, og de siger samstemmende, at en ny EU-dom sandsynligvis vil tvinge Danmark til at ændre radikalt i vigtige dele af den danske udlændingepolitik. 1, 2, 3, 4 og 5 af landets tungeste eksperter i EU-ret. Og de er ikke i tvivl om, at den nye dom fra EU-domstolen får konsekvenser for den danske udlændingepolitik. Den her nye dom er meget vidtrækkende. Ja, den seneste dom her betyder nok i hvert fald, at der er nogle ting, vi bliver nødt til at lave om. Der er gerichtshof! EU-domstolen slog i går fast, at Belgien skal give et ægtepar fra Colombia opholdsret og arbejdstilladelse, alene fordi parrets børn er født i Belgien. Og det er også selvom ægteparret for længst har fået afslag på både ansøgning om asyl og opholdstilladelse. Og domstolens afgørelse har også Danmark pligt til at efterleve. Det betyder, at en lang række af de nationaliteter, vi forsøger at holde ude, de nu får mulighed for at tage ophold i Danmark, hvis de ellers skal producere et barn. Og det kan ægteparret Troels og Maria Nørballe. De har en lille datter på vej til juli. Og datteren kan blive hendes meksikanske mors adgangsbillet til Danmark. Vi er meget bekymrede for, hvorvidt Maria hun måske får afslag på familiesammenføringsansøgningen. You are always thinking what it comes next, a new rule or a new exam or something. Men ifølge eksperterne er konsekvensen af den nye EU-dom klar. Hvis vi nu har en dansk statsborger, som har et barn med en statsborger, som ikke kommer fra et EU-land, og det her barn så er dansk statsborger, jamen så har barnet altså ret til at have sine forældre hos sig. To af eksperterne TV-avisen talte med i dag tager dog et forbehold. Men det er så dog med den fortolkningsmulighed, at jamen, det skal være sådan, at udlændingen og den udenlandske forælder at barnet er afhængig af den her udenlandske forælder. En ting er eksperterne dog helt enige om. EU-dommen overtrumfer de danske regler. Der er kun få muligheder, hvis vi vil fastholde de danske udlændingeregler. Vi kan enten melde os ud af EU, eller så kan vi prøve at forhandle nogle særlige aftaler hjem, hvilket nok er svært. Peter Skov, god aften. Du og dit parti har jo haft afgørende indflydelse på den strammede danske udlændingepolitik i de seneste mange år. Den her nye dom viser vel, at I er gået for vidt med de her stramninger. Det mener jeg bestemt ikke. Nu er det jo svært at tage stilling til det her enkelte tilfælde, som I bringer frem, og det kan jo meget vel være, at det pågældende par skal have ophold permanent. Men Peter Skorp, undskyld, jeg afbryder dig allerede, ja. Men det er heller ikke det, jeg spørger til. Og jeg spørger jo ikke på baggrund af den her konkrete sag. Jeg spørger på baggrund af de eksperter, vi har talt med, og som samstemmende siger, at den her EU-dom, den vil føre til, at man er nødt til at rulle en væsentlig del af den stramme danske udlændingepolitik tilbage, altså mildne den. Ja, og der er altså, jeg siger, uanset de tilfælde, som bringes frem, de enkelte tilfælde, der bringes frem, så må det jo være sådan, at vi er herre i eget hus. Det vil sige, hvis man ønsker en stram udlændingepolitik, så kan man for eksempel stemme på Dansk Folkeparti. Hvis man ønsker en svagere udlændingepolitik, ja, så kan man stemme på Enhedslisten eller Socialdemokraterne. Og så bestemmer de danske vælgere dermed, hvordan udlændingepolitikken skal være. Nu ser vi så en tæppebumpning fra EU, hvor man altså vil ind og beslutte, at nu skal reglerne ændres på det ene og det andet og det tredje område ud fra nogle konkrete sager ved domstolen.
Og det er uheldigt. Det skal vi gøre op med. Vi skal være herre i eget hus og bestemme selv på det her område. Men Peter Skorp, ja, herre i eget hus, siger du. Det lyder som om, at man som politiker kan vælge at vrage imellem. Den her domstolsafgørelse kan vi godt lide, den her kan vi ikke lide. Men sådan er det jo ikke. Man skal vel følge. Lov er vel stadigvæk lov? Lov er lov, men domstolen er meget aktivistisk, må vi godt nok sige. EU-domstolen er det. Og landene diskuterer jo løbende, hvordan skal man følge op på det, som EU foretager sig. For eksempel i Norge og i mange andre lande er man jo dybt skeptiske over for forskellige direktiver og nægter at implementere dem. På samme måde kan vi jo også i Danmark sige, at vi nægter altså at følge afgørelser fra EU-domstolen, som i den grad sætter vores egen politik, vores egen suverænitet på spil. Og, Skorp, og det er altså, egentlig et spørgsmål om, altså, det er den ene eller den anden udlændingepolitik, men det er et spørgsmål om, at vi selv kan bestemme. Det er et selvstændigt land, ja, og med Danmark, der selv, med selv at bestemme, Peter Skorp, med selv at bestemme, der mener du, at den her afgørelse, eller andre afgørelser, måske også fra EU-domstolen, dem skal Danmark ikke følge? Det mener jeg faktisk ikke, at Danmark skal. Danmark skal markere, at vi ønsker selvstændigt at have vores egen udlændingepolitik. Og på et eller andet tidspunkt er man nødt til at sige stop over for Metockdom, Toprakdom, Lambrano-dom, alle de domme, der i den grad sætter dansk udlændingepolitik under pres. Godt. Du skal have tak, fordi du var med her direkte.